Jeg vil godt starte med et lidt stort spørgsmål. Hvad betyder FC København for dig? Jamen, det betyder en hel masse. Det er svært at kort ned til få ord, men FCK, det er op- og nedtur. Det er en vis kærlighed, som er ubeskrivelig. Det er et kammeratskab, det er oplevelser, som du ikke rigtig kan forklare andre. Man skal nok være der for ligesom at kunne beskrive, hvordan det føles. Der er både store kampe og små kampe, og de indeholder alt sammen noget, som er fantastisk. Havde alt med manglet rum, røg og drak den ved, altid lam i rum, totalt kakke helt frem i skoen. Altså det er hver gang, man sådan tager sit skridt op fra trappen og kommer ind på tribunen, det giver altid sus i maven, og det er altid spændende at se, hvor mange vi er, og uhør, ja, eller om stemningen er i gang der. Det er ret vildt. Og vi kan alle sammen mærke det bounce. København, København. FC København står foran en rigtig vigtig europæisk aften herinde for at gå videre i Europa League. Hvordan er de aftener som fan? De er nogle rigtig, rigtig, rigtig vilde aftener. Det er altid svære kampe. Altid store kampe. Der er altid flere tilskuere end en normal Superliga-kamp. Og det er der, vi kan bevise, at det er der, vi hører til. Hvad betyder det for jer som fans, at FC København går videre? Det gør lige pludselig vinterpausen meget, meget sjovere, at man har to kampe at se frem til. Både en ude og en hjemme. Og kan bruge hele vinterpausen på at tænke på, hvad der så sker til de pågældende kampe. Åbner øjnene igen, ser hovedstaden. Hvad kan man forvente fra fansens side torsdag aften? Man kan forvente, at parken som helhed, alle tribuner, bidrager til, at vi skal løfte spillerne frem i denne kamp. Den er altafgørende, og det kommer vi med garanti til at se fra tribunerne. Så der bliver ingen undskyldninger for spillerne i forhold til opbakning manglet? Nej, det vil jeg ikke mene, nej. Og jeg vil sige, jeg håber virkelig, at selvom det er lidt køligt, så folk de trodser kulden og kommer i parken. Og så må de hoppe så varme, hvis den her.